Godmorgen, velkommen til. Grunden til, at jeg har træningstøj på, det er der to grunde til. For det første, så er jeg lige været nede at træne. Det gør jeg 3 gange om ugen, klokken 6 om morgenen. Klokken den er lidt over 8 nu her. Men grunden til, at jeg stadig har det på, det er fordi, jeg skal ud og spille paddeltennis i dag sammen med gode gamle Johan. Og det er kun noget, jeg har prøvet én gang før, også sammen med Johan. Johan har prøvet det nogle gange. Vi er ikke helt skarpe på reglerne, men vi prøver os nogenlunde frem. Og så har jeg tænkt at lave en lille vlog i dag, så jeg håber, I har lyst til at kigge med. Og i dag der er det 1. december, så Maja, mit lille barn, hun sidder og lukker julekalender. Kan du mig? Har du nok julekalender egentlig? Ja, ja. Den her with strawberry and black currants. Der er en til at svære. Jeg har også givet dig den, så jeg skal faktisk have den ene. Tak. Hvad så? Selvfølgelig skal du have den ene. Har du have den igen? Ja. Ja, okay. Ej, hvor skønt! Er det ikke et lækkert vejr? Det pisser ned. Det er virkelig dårligt vejr i dag. Men Maja, hun skal med. Hun skal ikke med over at spille paddeltennis, men hun skal med hjem til Johan. For hvad skal du i dag? Jeg skal passe... Ej, hej! Man kan lige nå at spotte dig. Jeg skal passe hunden. Du skal passe hunden. Johan har jo 2 hunde. Som Frank og Billy. Som jeg tror, er det sødeste. Jeg tror faktisk også, Ged han er hjemme. Skal jeg passe ham også? Du skal passe Billy, Frank og Ged. Efter hvad? Det er Frankie. Er det Frankie? Frank the Tank. Der er lås. Rolig Frank. Hallo? Kom ind. Kom ind. Pisk ud. Der kommer hunden med en finger. Vi har jo faktisk en lille historie med Billy, som er ham der. Ja, som er ham her, den gode hund. Det er jo faktisk, det er Rasmus skyld, at jeg har ham overhovedet. Rasmus han inviterede mig med til Boston, hvor vi skulle ned og lave noget video. Og så fandt vi en anden hund. Og den video har jeg måske set på YouTube. Men så endte det med, at de hjælper med at finde ham her. Og han er lidt en psykopat. Han er sgu en dejlig hund. Han er en gammel gadehund. Ja, 4 år siden er det ikke? Jo, det er noget. Hvad var det i? Det var i 17. Nu tager Frank det med corona. Ej, for satan det. Men så bliver du bare her og passer hund. Passer dummies. Det er sgu godt. Skal vi komme til Odense? Det synes jeg. Lad os da gøre det. Han kan overhovedet ikke se mig. Men jeg har sagt til dem, at vi kun kan reglerne halvt. Så hvis ikke vi kan reglerne, så er det din skyld, for du har lært mig det. Jeg kan faktisk reglerne. Kan du det? Ja, jeg har simpelthen lært reglerne. Er der kommet mange tilføjelser siden sidst så? Jeg tror, du kommer til at få point den her gang. Okay, sådan. Du har snydt sidst, simpelthen. Er det det, du prøver at sige? Nej, fordi du var færdig. Det var den samme regel for os begge to. Ja. Men nu ved jeg, hvordan de rigtige pointregler er. Okay, stærk. Så er vi kommet til Odense. Ud til paddle tennis. Vi har købt sådan et rør her. Ja, det er lækkert. Det er lækkert. Med 3 bolde. Det er fandme lækkert. Så er vi klar til at spille. Nu har vi lige gennemgået reglerne nogenlunde. Ja. Så nu spiller vi ud fra vores regler. Og ellers så må I rette os ned i kommentaren. Det er de rigtige regler. Jeg er rimelig sikker på det. Det er ligesom tennis. Bare med paddle. Bare med paddle. Hvad siger du så? Jamen det er jo nu, det er din video, så lad jer da vinde til der. Tak for det. Hvad er det? Jamen 6-1, 6-0 og hold da 5-2. Det er rigtigt. Fedt sådan lidt. Du skal bare sige, du vandt. Ja, okay, jeg vandt. Jeg vandt lidt stort, lidt klart. Nu skal vi have noget lækker mad. Nu skal vi have noget mad. Ja. Jeg tænker, vi skal finde noget sundt i Odense at spise. Vi ved ikke helt, hvad det skal være. Men det finder vi ud af. Og så er det med. Vi endte sgu på Storms Parkhus. Der er god julestemning herinde. Det er bare hyggeligt. Ja, og endnu mere hyggeligt, for det er jo Rasmus, der giver, fordi han tabte. Hold da kæft, det var fedt i det. Men vi har lige siddet og snakket lidt om, at vi havde en god tur til London, hvor vi på Camden Market. Det her, det minder os om det. Det bliver han ved med at sige til mig, jeg kan simpelthen ikke huske det. Så hvis I synes, vi skal tage afsted igen, og I lige skal få genopfrisket de her minder her, så skriv, hvor vi skal tage den. Nede i kommentarfeltet. Det var klasse.
Det er faktisk nice, hvis vi lige kommer op her. Hej skat. Hej skat. Hej du. Det er min store dreng. Det er min lille dreng. Klokken er blevet 3:30 om eftermiddagen. Det er allerede ved at være godt mørkt udenfor. Jeg er kommet hjem, som I kan fornemme. Jeg har været i bad, fået noget rent tøj på. Og Maja, hun er kørt til Vejle. Hun skulle nogle forskellige ting hjemme hos hendes forældre her i dag og i morgen. Og i aften, der skal jeg selv ud og spise hos mine forældre. Og jeg vil egentlig slutte vloggen af nu, selvom den har været relativt kort. Jeg håber, I har kunne lide at se med. Og hvis I kunne tænke nogle flere af de her videoer, hvor jeg egentlig bare filmer det, der sker ikke nødvendigvis hele dagen, så er I mere end velkommen til at smide et like på den her video. Hvis I er nye, så håber I har lyst til at abonnere på mig. Måske smide en lille kommentar. Og så må I bare have det rigtig godt, indtil at vi ses igen.